Vandets kredsløb. Vi har opdelt vandets kredsløb i 8 faser. Her er den første fase. Solens stråler varmer havet op, og vandet fordamper. Dampen bliver til skyer højt op i luften. Her er den anden fase i vandets kredsløb. Skyen bliver blæst ind mod land af vinden. Små vandpartikler samler sig omkring urenhederne i luften, og det begynder at regne. Det regner. Det her er den tredje fase i vandets kredsløb. Regnvandet siver ned gennem jorden og bliver en del af grundvandet. Fjerde fase af vandets kredsløb. Grundvandet bliver pumpet op, og de værste urenheder bliver renset. Vandet bliver pumpet op i et vandtårn og derefter fordelt ud til forskellige fabrikker og huse. Femte fase af vandets kredsløb. Vi bruger vand til mange ting i hverdagen, blandt andet til håndvask, drikkevand og bad. Vi bruger også vandet til at vande vores blomster i haven. Det her er 6. fase af vandets kredsløb. Når vi tisser og lorter, bliver afføring og urin ved udskylning ført ud til renseanlægget ved hjælp af vores kloaksystem. 7. fase af vandets kredsløb. På rensningsanlægget bliver vores beskidte vand fra huset renset og derefter ført ud i havet igen. Først løber vandet gennem en rist, hvor synligt affald som vand og plast blev fjernet. Derefter blev sand, grus, fedt fjernet i sandfanget. Næste stop er klaringstanken, hvor slam bundfældes og sendes til rådnetanken. Vandet er nu klar til den biologiske rensning, hvor organiske stoffer og kvælstof og fosfor bliver fjernet af mikroorganismer. Efter den biologiske rensning løber vandet gennem et sandfilter, hvor kemikalier tilsættes. Vandet bliver iltet igen og er nu klar til at komme ud i naturen. Ottende og sidste fase af vandets kredsløb. Vandet er renset og bliver ført ud i havet igen. Det var vandets kredsløb, men kredsløbet kan let påvirkes af os mennesker. Derfor skal vi passe på. Der er blandt andet visse ting, vi ikke må smide i toilettet. Det er ting som cigaretskod, kondomer, neglelakfjerner, vatpinde, bind, tamponer, medicinrester, tyggegummi og hår.